Hej og velkommen til 2 Awesome Guys. Sand er ikke med lige nu, men jeg har KB med. Sig hej for KB med. Hej. Og så har vi Oscar, hunden med. Og vi er i gang. Sanchez. KB, skru lige ned for det der. Ja, jeg er i gang. Wow. Den første, den gik ud, da vi optog, så... Men det bliver så... Den tabte vi så 2-1, desværre. Saksesparksmål med Piqué! Og jeg har det på live YouTube. Ja, på Saxe, og det er på live YouTube. Kan man få et like, hvis I kan lide saksesparksmålet? Du skal gå ind og se videoen. Og jeg lægger den på. Så bliver den næste sendt afsted. Og Busquets, Messi, David Villa. Det er det, jeg har med for. Og så står der 2-0. Sådan. Det er sådan lidt underligt at tale uden marker. Nå, er du der? Ja. Godt. Jeg fører 2-0. Villa har lige scoret. Han satte igen i stedet for Sanchez til at starte med i kampen. Fedt. Nej. Ja. Kommer du til området i dag? Ja. Iniesta til David Villa. Nu til Messi. Messi. På bagerste. Oj. Så skal vi bare holde den væk fra at score, så er vi videre. Eller vinder turneringskampfinalen. I Ultimate Team? Nej, det er ikke Ultimate, det er turneringen. Sæsonen der går i karrieren med Barca. Hvor mig og Sand, vi så starter inde i finalen i cuppen. Og den første, den tabte vi så 2-1, så nu fører jeg 2-0, så det er rimelig godt. Hvad for et hold er du? Barcelona? Ja. Bliver Messi sendt afsted. Messi. Nej. Totalt fri mulighed for, hvad hedder han? Iniesta. Messi. Messi til David Villa. Dani Alves. Op til Piqué. Målscore til nu. Næsten. Der er langt hjem nu. Så jeg gik 7 minutter, så havde jeg allerede scoret 2 gange. Kan du godt se mig, Niklas? Ja, jeg kan godt se dig på det. Vi taler over Skype. Et fantastisk program. Ja. Messi med glob. Langt ud. Så lad os simpelthen gøre det igen. Det går op mod et saksespark til. Ej. Det var ikke så godt. Alves. Villa. Jeg slider. Okay, så jeg kan ikke skyde derfra.